fuck, det pis, det lærer, mand. Wow. Wow. Hvad er der ramt 99? Vejtag. Jeg don't understand what the fuck you say. Wait. What the fuck do you say? Go egg. Go egg. Okay. Det var altid. Det var fuldstændig givet. Lad os gå bag med Brown Hot Cake. Bare så ligger det ud. Decoy! Nå, gå nu væk! Har du... Jeg kom. Nej! Jeg dør, man. Kom nu, Junk. Nej, gosh! Wow. Var det en pot? LOL. What kill you stupid bitch? Du mutter altså stupid bitch. LOL, den skal bare kill you for dig. Wow. Jeg nej for en nu bare. LOL! Oh. Okay. Fik du 3 eller hvad? 2. Nej. To your right on that's not right. That's left dude. B. Mid B. Er du forbi ham fucking vej, man? By the window. Right. Jeg sagde to your right, og så kigger han til Vince derovre mod. Hvad laver han? Så tager han AK i stedet for, hvis han absolut skal blive pistolet eller sådan. Altså, hvad er det, han laver? Probably dog. Nope. Oops. Oops. Fuck, hvor nederen jeg offer mig, derfor han bare kunne få lov at plante. Fuck, man. Så tager vi kraftedet med dem nu. Ja, prøv at se, hvordan jeg lægger på sidste plads. Wow. Vi har bare både lægget på første. Lapis er... Wow. Oh, fuck det pis, det lærer, mand!